Vi har introfest i aften, så vi skal stå for det, fordi vi deler bagudvalget, så vi skal ned og have styr på det hele og sådan noget. Ja, det lyder være vigtigt. Ja. Hvad? Jeg har fået accessories. Det er vores bar daddy. Vi har fået pyntet vores bord, og vi har fået træ indenfor. Det er vildt, det er fuldstændig vanvittigt. Jeg laver åkander. Er den ikke flot? Tak. Jeg har selv lavet den. Jeg tager en smule. Det står lidt på. Hej Laura. Ja. Vi har lige gjort os klar til, at vi skal ind til festen nu. Og det er jo sort-hvid tema. Så vi er sorte nu. Det er det nemlig. Følger temaet selvfølgelig. Tak skal du have. Billedarbejder, hvad? Hej. Halløj, Sovs. Skål! Skål! Cheers! Ej, hvor er I nut? Kiko. Hej Bloggen. Wow. Det er first party af VH. Ej, lys er simpelthen forfærdeligt. Hej, jeg hedder Asger, det er det min femte gang. Hej alle sammen! I dag er vi til introfest! Og vi drikker breezer. Vi drikker sodavand. Det sætter jeg mega fedt. Det gør det igen. Ja. Okay, du har fået for meget drik, kan jeg noget at sige. Vloggen. I dag er vi ude med IH. Første rigtige fest. De har vi startet skoene. Håndlaget England. 4.000. Sokkerne. Servicerar. Det er ikke 40 kroner. Jeg ved det ikke rigtig sikkert. Dem her. Altså jeg købte den herinde. 500 kroner, 2 kroner. Under bukserne. Unknown. Price. Bukser. Unknown. Hvad hedder det? Men det er bokkestytter. Det er bokkestytter. Hej vloggen, her er mit fit check. Det her det er fra Flip Store, og her er mine bukser fra Scan Clothing. Jeg tror jeg har Adidas tennissokker på, og så mine sko New Balance. Det er ikke New Balance. Asics sko, Asics sko. Smør, så dyrt, at du næsten skal tage lån. 9 det er det ikke. Eller du ikke med at finde det her. Hej og velkommen til i dag. I dag er vi kommet op til baren. What you gonna do?
ikke. Alle pigerne har lige lavet en runde rundt om globen, for de står lige og får tøj på. Det var vildt! Det var vildt! Maja, hun er lidt godt kørende i hvert fald. Hendes øl er lige væltet. Vi skal til at spille kævle, men der er ikke rigtig nogen, der gider være med. Jeg skal have bold lige om lidt. I'm with you. So now we fix this one. We have to, you know. I go. I got it. And now we can take some. No. Jeg kan ikke finde noget. Signe, du er så sjov. CrossFit, my girl. To the window! Nå, Statusrapport. Ja. Statusrapport har det fucking dårligt. Efter jeg troede, jeg havde det godt i morges, men jeg var bare bagstiv. Så nu rammer det hårdt. Ja. Det er det. Hvad er det med? Jeg sidder og ser Signes vlogs. Hashtag like and follow and share with a friend.